Hej, jeg hedder Ejhan. Jeg er erhvervskonsulent i TDC Erhvervscenter i Roskilde. Og jeg hedder Hanne Mønster. Jeg er også erhvervskonsulent her i TDC Erhvervscenter i Roskilde. I dag vil vi fortælle jer lidt omkring de smarte features, der findes i smartphones den dag i dag, og vise jer lidt tips og tricks til, hvordan I kan bruge dem i jeres arbejde. Der er sket meget med kameraerne på smartphones. Det har aldrig været nemmere at tage nogle flotte billeder eller lave nogle fantastiske videoer, hvor de her smarte, intelligente assistenter går ind og hjælper dig. Og uanset hvad du har af job og hvad du laver, så har du med nogle af de her nye smartphones altid et videokamera eller et almindeligt kamera til rådighed. Det kan være, at du arbejder på en café, et hotel eller en restaurant. Og i og med, at du altid har dit kamera på dig, kan du sørge for altid at få taget de gode billeder af den lækre mad eller de skønne omgivelser, så du altid har noget, du kan lægge på de sociale medier og hermed tiltrække nye kunder. Og står du for eksempel og skal forklare en kompliceret proces for en kunde eller en kollega, så kan det være nemmere at lave en lille video til dem, i stedet for at skal forklare det på telefon eller på en mail. Som automekaniker kan du også gøre dig brug af de her gode kamerafunktioner og den gode kvalitet. For eksempel sender flere autoværksteder et kort video til kunderne, hvor mekanikeren forklarer, hvad der er fundet under servicecheck. Det samme kan du gøre, hvis du er håndværker og udfører en opgave, hvor kunden ikke er til stede. Med den nye S10 Plus fra Samsung er det blevet en del nemmere at tage gode billeder. Når du skal tage et godt billede, er der lang række faktorer, du skal have styr på, såsom farve, komposition og lukketid. Heldigvis har Samsung i deres nye Galaxy S10 og S10 Plus gjort kameraet intelligent, så det føles som om du har en mesterfotograf med på sidelinjen. For eksempel med motivhjælp, der bruger avanceret maskinlæring til at give dig gode råd om den perfekte fotokomposition ud fra analyse af mere end 100 millioner kvalitetsfotografier. Med den nye intelligente assistent er det altså blevet nemmere at tage fantastiske billeder. Du kan desuden nøjes med at trykke på volumeknappen for at tage et billede. Samsung Galaxy S10 og S10 Plus er også gode at have ved hånden, hvis du har brug for at optage videoer, mens du bevæger dig. Ved super billedstabilisering får du rolige og stabile optagelser, selvom du filmer håndholdt og i bevægelse. Det er for eksempel smart, hvis du er ude og optage sportsaktiviteter. Med iPhone XS er det blevet muligt at tage et godt portrætfoto i høj kvalitet. Med portrætfunktionen er det blevet muligt at tage portrætfotos, der kan matche kvaliteten på et dyrt spejlreflekskamera. Det er blandt andet takket være iPhones dobbelte kamera, der gør det muligt at få et flot dybde billedet. Du har endda mulighed for at justere dybdeskarpheden, efter du har taget portrættet. Portrætprogrammet lader dig også vælge lyseffekter, så dit foto får en perfekt belysning. Med den nye iPhone XS er det med andre ord lidt som en leg at skyde super skarpe portrætbilleder af for eksempel en medarbejder. De viste funktioner er blot nogle af de muligheder, du har for at skabe fantastiske videoer og billeder. Vi vil anbefale, at I dykker endnu mere ned i de forskellige features på telefonerne. God fornøjelse med at bruge flere videoer og billeder i dit arbejde.